Hej alle sammen, og velkommen til X-Factor. Jeg har en masse deltagere, og en af de første, der kommer her, det er Kai. Bare kom ind, Kai. Kai! Kai! Stop på armen, jeg kommer nu, altså. Hej, Kai. Dags. Hvad vil du gerne lave i dag? Jeg vil gerne lave en, hvad pokker var det nu, det hed? Jo! En rap! Gør nu? Ja. Ja, okay. Ja, jeg skal lige varme min stemme op. Er I klar her? Ja. Okay. Yo, jeg hedder Rapperkaren, og jeg er super sej. Jeg elsker lys, og jeg elsker en hat, og jeg elsker bare slik. Og jeg elsker ikke bip, og jeg elsker sodavand. Med brus i. Det var mig. Ja, Kai. Det var ikke særlig flot. Farvel. Ja. Du er ikke noget i X-Factor. Ja, det var så Kai. Ja.